det normale svar, det er, at man skal give noget tilbage til iværksættermiljøet. Det er det normale svar. Hvad er det rigtige svar? Ja, jeg tror, det er sjovt at prøve at, for mig en personlig udfordring, så jeg kan finde nogle af de der gode cases og ramme plet på nogle af dem. Og så, så det er sådan set primært det. For altså, en udfordring i forhold til, at det er jo noget lettere, end hvis man skal starte en virksomhed selv og drive den fra bunden af op til en vis størrelse osv., som kræver 100% af ens fokus i forhold til, hvis man kan finde en eller anden form for model eller formel for at udvælge nogle gode investeringer. Og så måske mere end en, men 2 eller 3 eller 4. Når man bygger sin egen virksomhed, sidder man lidt i en osteklokke. Hvis man skal hjælpe andre med at bygge virksomheder, så får man udvidet sit netværk, man får engageret sig med flere ting. Det bliver formentlig sjovere og mere diversitet. Og det er sådan, det der er de primære overvejelser. Ikke rigtigt. Er det penge, Morten? Er det penge? Det er også for at gøre en god investering. Men det er også for at se, om nogle af de kompetencer, jeg har, kan jeg finde ud af at give dem videre på en eller anden måde. Og det er jo, altså en ting er, at når du driver noget selv, så har du fingrene nede i suppedasen 100% og kender din virksomhed ind og ud, og den organisme, du nu er en del af, ikke? Hvor at prøve på at engagere sig i en anden, altså på et andet plan, hvor det mere er på bestyrelse eller nok mere aktivt. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg vil se mig selv som en bestyrelsesmedlem, hvor vi mødes en gang i kvartalet og spiser noget vinerbrød og sådan noget. Det tror jeg da ikke selv, jeg ville give, men at mødes en gang hver anden uge med teamet og sørge for at stille de rigtige spørgsmål og give nogle udfordringer og få dem lidt op i helikopterperspektiv og sikre, at de fokuserer på de rigtige ting. Det kunne være meget sjovt at prøve. Der er mange, der har prøvet at tage den rejse, som du har. Også med en iværksætterbaggrund og med nogle succeser i rygsækken. Og som har måttet sande, at det er en noget anden rejse. Det er vanskeligt at bringe sine kompetencer i spil, hvis man ikke er 100% hands-on med sin virksomhed, og så risikerer man bare at brænde nogle penge af lidt uhensigtsmæssigt. Ja. Hvilke risici har du overvejet på den her rejse? Jeg tror, at jeg nok kommer til at kigge på cases, som lige er nået skridtet videre, end de bare har en PowerPoint og en forretningsplan. Så jeg tror ikke, at det er sådan så early stage, så det er på PowerPoint-stadiet, jeg måske vil investere. Det kræver det i hvert fald det rigtige team, som jeg tror meget på, ikke? Hvor at jeg ser nok mig selv mere kigge på cases, hvor at man lige er kommet forbi de første milestones. Gør selvfølgelig, at valuation højst sandsynligt vil være en anden, men til gengæld er det så også en anden risikoprofil, ikke? Og så tror jeg helt klart, at det bliver en udfordring for mig at holde fingrene væk fra tingene. Det har jeg da også. Det er en af de ting, jeg skulle udvikle meget i forhold til både Onfone og Mofibo, og lade være med at blande mig i de forskellige respektive leders områder, mere end højst nødvendigt osv. Men du sidder stadig med rorpinden i dit eget startup, og du er stadigvæk i gang med at disrupte hele forlagsbranchen. Hvordan forestiller du dig, at du kan stadig være fuldt dedikeret til den opgave, mens du er angel investor? Jeg tror, det er jo... For det første tror jeg, det er sundt at få input udefra i forhold til at holde sig motiveret på... Altså man skulle gerne kunne få noget inspiration, som man så kan trække med ind i Mofibo eller Plenty, eller hvad det må være, ikke? Og så tror jeg også bare som profil, så hvis jeg ikke måtte de ting, så vil jeg nok også blive relativt hurtigt demotiveret. Så det er også en måde at fastholde mig på, kan man sige, i den virksomhed, jeg nu må være i. Jeg tror bare, det handler så meget. Jeg tror for mig handler det meget om at sige, at der er noget, du er en del af driften af. Og så længe man holder sig ud af driften af de her investeringer, man måtte foretage. Altså, der er en ret stor forskel på, at der er nogen, der har en afhængighed af dig til at levere på nogle områder, eller hvad det må være, ikke? Til at svare på mail inden for x timer og alle de her ting. Så jeg tror, der er ret stor forskel på, at du går mig ind og stiller nogle spørgsmål og hjælper med noget inspiration og så videre, i forhold til, at du har fingrene nede i driften. Det tror jeg bliver en stor forskel. Jeg vil ikke mere involvere mig på driftplan. Hvor mange penge har du sat af til formålet? Jeg har ikke hørt noget specielt. Altså, det afhænger meget af risikoprofilen på investeringen.
Altså, hvis det er en virksomhed, som har noget traction og så videre, så er der en risiko forbundet med det, og derfor kan man gå lidt op i ens egen i investering, kontra hvis det er på PowerPoint, så er det jo høj risiko, og så skal man nok også være villig til, at man nok kommer til at tabe en stor del af de penge, man sætter til side, man forhåbentlig rammer rigtigt på nogle investeringer. Tør jeg håbe, at jeg kan få en 5 millioner seed investering fra Morten Strome? Kun hvis du har noget traction, og du er forbi de første milestones. Ellers så hvis det er PowerPoint-stadie, så må det måske et eller andet op til 1 million eller sådan noget, ikke? Yes. Tro. Hvad er det for en type cases, du kigger efter? Abonnementsforretninger kan jeg rigtig godt lide. Forretninger, hvor der er en forudsigelighed i casen. Man kan sige, hvis man først finder med en abonnementsforretning, hvis du først ligesom finder formen til at akquirere kunderne, så er det jo fantastisk at have en forretning, hvor du ikke skal kæmpe for at få den månedlige omsætning i hus, men at du ligesom kan fremskrive den mange år ud i fremtiden. Så er det det, jeg selv har erfaringer med i forhold til at bygge et brand op og drive nogle kunder ind til så effektivt som overhovedet muligt og lave et apparat til at fastholde og til marketing automation og alle de her forskellige ting i forhold til at vedligeholde en kundebase. Så jeg har prøvet at rode nogle ting inden for noget design med noget Agnes Cupcakes og noget Stronzo, og det er ikke der, jeg har haft den største succes, vil jeg sige. Hvor lang tid giver du dig selv, inden der skal være proof of business, eller at du lukker din business angel eventyr? Altså, nu har jeg jo ikke rigtig lavet de store investeringer endnu, så jeg tror, man kommer til at lære hen ad vejen, men jeg tror til gengæld måske også, det er meget klogt at sætte sig nogle rammer fra starten af, så man ikke bliver grebet af stemningen og kommer til at smide gode penge efter dårlige igen og igen. Ikke? Så det er jo... Altså, det er rigtig mange eksempler på, det er rigtig svært, ikke? Ja, røvsvært, og det er... Altså, og der er mange om med garanti kommer du aldrig... Det budget og det, du køber ind på i en investering, det er jo aldrig nogensinde det, der bliver leveret. Det er med mig sjældent, man rammer spot on, og det er meget, meget sjældent, man rammer over, og der er meget stor sandsynlighed for, at man rammer et godt stykke under, ikke? Og det er jo ligesom præmissen. Og hvis man rammer de i røven, har de ikke været ambitiøse med. Det er det. Tak for din tid, Morten. Så tak.